Det er ikke vold, når Brian gør det. Ej, det er tyndt. Der er ikke nok tequila i der. Ja. Så. Jo mere tequila, jo hårdere slår han. Det skal I vide. Ind i kan med det. Okay, flyt jer! Hold på! Ja! Glemmer salt, det gør de altså. Både citron og salt glemmer de. Det var bare fuldstændig. Ja, så ryster den så. Ja, det er sgu lige meget. Hvad med tequila? Glemmer lige, hvad jeg kommer på. Ja, præcis. Det vender på det øjeblik. Det er jo